Nå, Jakob, nu er det altså blevet tid til, at vi skal overvære decideret improvisation. Det er Danmarks debut på radioen. Danmarks debut. For op og ned. Ja. Op og ned, improvisere. Hvordan skal vi lægge op til jer? Jamen, der er faktisk ikke rigtig noget oplæg til det. Altså, jeg kan jo lige hurtigt starte med at sige, at det her, det handler om, at vi skal holde en historie kørende sammen om jeg. Vi er sammen en person, der fortæller en historie. Okay. Hvad skete der i går? Jamen, op og ned. Sæt i gang. Jeg købte en ny computer, som er gået i stykker, fordi at jeg kom til at spilde kaffe ned i tastaturet. Det var noget værre lort, fordi forsikringen ville ikke dække lortet. Så derfor har jeg været hjemme ved min farmor og stjæle hendes gamle guldur, fordi at gulduret er mega mange penge værd. Sådan noget, ikke? Sådan der. Altså, det er en stille og rolig opvarmningsøvelse, som at man bruger ligesom til at komme ind i hinanden og til at mærke hinanden af, som hvor vil man hen. Vi fornemmer, jeg fornemmer i hvert fald, hvor I vil hen af, og jeg fornemmer, at det er en bizarre jeg vil slet ikke vide, hvor den her historie ender henne. Det kunne jeg faktisk, det kunne tage en rigtig vild drejning. Den kunne fortsætte meget længere. Ja. Jeg havde måske valgt, hvis du alligevel købte computeren i går, og så gå tilbage til forhandleren med den. Men der vælger I så at stjæle farmors guldur. Det er klart, det er det, man skal. Det ville da være en utrolig kedelig historie, hvis man bare gik tilbage og fik den byttet. Det er i hvert fald en klassisk improvisationsopvarmning for at få hjernen til at tænke hurtigt og lytte til sin partner. Ja. Og det er jo sådan noget, vi tager ud og fortæller om på landets skoler, og hvordan fungerer improvisation. Det er jo ting, der sker i nuet, og vi skal bare finde på og have det sjovt. Det er det vigtigste. Er der nogen